Ja. Godt det der. De næste 3, så kommer du lidt længere ud. Okay. Også? Ja. Derude, ja. Godt. Og du forsøger at holde hele foden i gulvet derovre, så du ikke kommer rundt der. Men Okay. der. Så der. Og tryk op. Godt. Igen. Så. Yes, nemlig. Godt. Så hele tiden. Holder ryggen. Ikke dybere. Og tryk op der. Godt. Helt op og skyd hoften frem. Langsomt ned. Tryk lidt igen. Der. Godt. Der. Stærkt. Lige præcis. Og tryk op. Godt. Og så uden at det bliver eksplosivt, så må du godt gå en lille smule hurtigt op. Vi har gjort indtil nu, når det hedder 6 gentag. Okay. Stadigvæk langsomt ned, og så tryk lidt hurtigt op. Der. Ja? Jo. Bare noget knævandring fremad. Okay. Så du kommer, hælen skal selvfølgelig blive i, og det pres skal være midt på foden. Ja. Men jeg vil have, at du skal forsere og få knæet lidt længere frem i den del.